super seere, så er jeg tilbage nu her sammen med Maria Lærke, som er sangerinde. Yep. Og altså hvis du nu måske skulle leve et andet liv, ja. Hvad vil din drøm så være? Altså noget jeg tit har tænkt, det er, at hvis jeg var født i en anden krop, eller sådan en krop, der var lidt fysisk anderledes, så ville jeg være kunstskøjteløber, eller balletdanser måske, jeg tror, okay. Eller sådan gymnast. Jeg er meget fascineret af folk, der kan sådan nogle ting med deres kroppe, som jeg ikke kan, fordi jeg har dårlige knæ. Ja, hvorfor er det det med knæet driller dig? Du er jo ung jo. Ja, jeg er ung. Jeg er født med et... løst knæ. Ja, den, ja, det er rigtigt. Det er godt gætte, hva'? Jeg kan næsten læse dine tanker. Har du bare mærke til det? Ja. Jamen, det er gang på gang. Mm. Jamen, de vil gå og lede rigtig meget knæskallen. No. Og det var simpelthen knoglestrukturen, der var forkert. Så det er jo noget genetisk noget. Og det er ikke fordi, du går og giver den skalle hele tiden, hva'? Knæskalle? Nej, okay. Nå, no. Okay. Jamen, det er da lidt uheldigt, jo. Det er meget uheldigt. Ja. Men jeg har fået nogle operationer, der har gjort, at det ikke er et problem længere. Okay. Det er rigtig godt, men de gør jo, altså knæet er mere belastet, så man kan ikke... Nej. Jeg elsker at danse, jeg elsker virkelig at bruge min krop. Og det fandt jeg først ud af, da jeg var ældre og havde haft de her operationer gjort. Men der må jo så være en lille forhindring, når du ved, at du døjer med knæet, så kan du vel ikke bare give det sådan fuldstændig gas ind? Nej, altså det kommer rigtig meget an på også, om jeg får lavet de øvelser, jeg skal, som styrker knæet og musklerne og senerne omkring knæet. Fordi så kan de klare væsentligt mere. Men hvis jeg ikke får gjort det... Hvis nu sidder nogen og ser derude og tænker, jamen jeg har også problemer med mit knæ, hvad er det så en øvelse? Kan du fortælle lidt om, hvad det er, der kommer til at gøre knæet lidt bedre og altså, styrke den lidt? Det er rigtig meget styrketræning, og styrketræning, som ikke belaster ledet. Okay. Så rigtig meget sådan noget, der er meget sådan... Så ikke løbe, for eksempel. Nej, fordi det er meget hårdt for knæet. Ja. Ikke løbe. Meget belastende. Det er godt at cykle... Det er godt at lave sådan nogle bækkenløft, og sådan forskellige, jeg tror man kan kalde det sådan fire hydrants, sådan donkey kicks, sådan noget, hvor man står, sådan noget yogaøvelser og udstrækning, der giver styrke på samme tid, er godt. Så jeg har fået meget specifikke sådan, hvilke slags lunges, og hvordan skal man lave dødløft, for det ikke er hårdt for knæet, og squats. Men jeg har oplevet, at både lunges og squats kan være for hårdt for knæet. Ja. For mit knæ i hvert fald, men det var også noget, at de øvelser, jeg skulle gøre, da jeg gik til fys omkring det. Okay. Men du kunne virkelig godt tænke dig, at du var sådan en balletdanser eller noget? Ja, altså jeg kigger på det, og jeg tænker, altså hvor ville jeg føle mig fri, hvis jeg kunne de samme ting? Men det, jeg skal sige, det, jeg ved godt, det ikke bare kræver et godt knæ at kunne de ting, det er jo skal man rigtig meget disciplin for at blive så dygtig, som de folk er. Mm. Men jeg tror bare, at det er noget, der fascinerer mig vildt meget. Hvis jeg kunne de ting. Ja, selvfølgelig. Så kan jeg så meget andet. Og hvad er du rigtig god til? Jeg er rigtig god til... at synge. Yeah. Ja. Men udover det? Vi kan lige i samme lejlighed, så kan vi lige fortælle, du er ude med en ny single. Ja, det er jeg. Prøv at fortælle dem den her single. Jeg er ude med en ny single, der hedder Blomster her til sommer. Den kom ud for en måned tid siden, og med en musikvideo også, som... Jeg er rigtig glad for. Og så kommer der en ny single om lidt over en måned også. Det er rigtig spændende. Spændende, ja. Jamen altså, det bliver jo fedt. Ja. Det er dansk musik. Er det også poppet, eller hvad er det? Det er det. Mm. Den her single, der kom ud her, Blomstret her til sommer, kom ud for ikke så lang tid siden, den er lidt mere glad. Den næste, vil jeg måske sige, føles lidt mere dyster. Mm. Lidt mere... Ikke så håbefuld. Er du en poppige? Ja. Ja. Men pop ændrer sig jo. Mm-hmm. Jeg vil gerne også være meget adaptable. Det føler jeg også, jeg er som person. Ja? Ja. Okay, du er en meget åben person, ikke? Jo. Det fandt jeg ud af under interviewet, kan man sige. Ja. Så ja, du står med åbent sind. Mm-hmm. Ja. Og det er jo også godt, når man udgiver musik, at man har et åbent sind og er parat til at omstille sig, hvis der er et eller andet. Jamen, det er jo super godt. Er der altså noget, du synes, at det kunne være ret fedt lige at få med her i min lille vlog? Jamen, hvad var det, jeg var lige ved at sige lige før, da det var begyndt at snakke? Ja, der var mange ting, du sådan heroppe. Ja, der var mange ting. jeg var god til at synge. Du spurgte, hvad jeg ellers er god til. Mm? Jeg kan rigtig godt lide at tegne og skrive og lave historier.
Oh, ja. Skrivehistorie. Ja. Okay. Det er jo nogle ting, jeg føler, jeg hvad er du god til at tegne? Altså, er det menneskeansigter, eller er det dyr, eller hvad, ja, hvad er du? Ja, jeg er god til at tegne efter ting. Okay. Så jeg er god til at, ja, jeg har det mest tegnet mennesker, faktisk. Ja, altså, din veninde sidder og nikker, så det tyder på, at du er meget, hun sidder her i baggrunden. Jeg ved ikke engang, har du set noget af det, jeg har tegnet? Du har jo designet din egen Dungeons & Dragons karakter. Det kan du godt sige noget om her. Ja. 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 Jamen, det er rigtigt. Det er et spøgelse. Spøgelse? Jeg kan ikke lige huske. Ja, det er et spøgelse. Så... Altså, sammen med min storebror og nogle af hans venner, og nogle af mine veninder. Har du oplevet spøgelser? Ikke så vidt jeg ved. Nej. Nå, okay. Men det kan godt være. Ja, altså jeg har selv boet sammen med et par stykker i 18 år. Jamen spændende, hvad har du haft? Altså jeg tror ikke mine børn synes det var særlig spændende, de var ret trætte af dem, de synes faktisk det var ret ubehageligt. På hvilken måde? Jamen altså de flyttede med ting. Er det rigtigt? Ja. Hold da. Ja, så og, ja. De kunne nogle gange mærke, at de stirrede på dem. Wow. Ja. Min spøgelse er et sødt spøgelse. Og inden jeg flyttede fra den lejlighed, så fik jeg lige et par spøgelser, siger jeg, til lige at bekræfte, om det var rigtigt. Det var rigtigt nok. Det var to mænd bare. Okay. Ja. Men jeg var især træt af, når de kom ind i soveværelset til mig. Jamen, det kan jeg da godt forstå. Ja. Det var rigtig irriterende. Ja. Man kan næsten høre det sådan energien, du ved, i luften. Sådan. Ja. Ja. Ja, men sådan er det så meget, selvfølgelig. Ja. Men du har heldigvis ikke oplevet nogen. Altså, det er ikke, fordi jeg er ikke bange for spøgelser, men... Nej. Men ja, de kan godt være lidt irriterende. Ja. Især hvis man for eksempel har... Det er vel et menneske, man ikke vil have i sit hjem i år. Ja, det er jo det, det er det. Altså på et tidspunkt, så havde vi sådan et, du ved, et tørt tøj på. Ja. Det stod ind i stuen, du ved, klap ud. Mm-hmm. Og lige pludselig klapper det lige bare sammen. Ja, ja. Og det kan i hvert fald ikke lade sig gøre, vel? Derfor har jeg også med det samme. Ja. Så kan jeg også flyttet med den lejlighed. Ja, det er det, det er det. Det var så i Silkeborg. Men jeg har faktisk oplevet rigtig mange, der har oplevet. I Silkeborg? Eller nej, generelt i hele Danmark. Altså, det er alle mulige steder. Ja. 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 Jamen, det, der tror jeg... Men du kan mest lige at tegne dem så? Ja. Okay. Jeg kan godt føle mig meget, hvad hedder det, sådan, fascineret af sådan overnaturlige ting. Ja. Okay. Og der kan det godt komme til udtryk i kunst og selvfølgelig. Ja. Ja. På forskellige måder. Mm. Okay. Jamen, super godt. Jamen, så har vi jo ligesom fået det på plads. Ja. Så vil jeg jo egentlig bare sige tusind tak, fordi du ville være med på min vlog her. Og skal vi lige her til sidst vink til serien? Kan I hygge jer? Hej.